Jeg vil i denne video prøve at give en introduktion til differentialregning. Vi kigger på vækst, og vi kigger på, hvor hurtigt noget vokser. Vi har tidligere beskæftiget os med lineær, eksponentiel og potensvækst. Og noget, der var ens for alle tre vækstarter, er, at de er monotone. De er enten voksende, eller de er aftagende. Og hvis nu vi kigger på en funktion som for eksempel her, det kunne tyde på, at det var et tredjegradspolynomium, men vi ved jo ikke, hvad der sker herude på den anden side. Men i hvert fald i billedet her tyder det på et tredjegradspolynomium. Og hvis vi slår ned i et eller andet punkt, vi kunne kalde P, så kunne det jo være interessant at kigge på, hvor hurtigt det gik i det her punkt. Altså, hvor hurtigt vokser kurven. Og vi kan huske fra lineær sammenhæng, at der er det relativt nemt, fordi der er det jo bare at kigge på hældningen. Men denne her er jo desværre ikke lineær. Hvordan må vi komme i gang med det? Vi kan i hvert fald benytte vores viden og sige, at væksten, altså hvor hurtigt vokser det på et punkt her, må være større end herover, for herover der er den aftagende. Det kunne også godt se ud som om, væksten er større end her, hvor den lige er begyndt at vokse. Og omvendt så ser det ud som om, den er aftaget heroppe på en eller anden måde igen. Altså der må være noget med, at jo større væksthastigheden er i et punkt, jo stejlere er kurven i det videre forløb. Når vi skal til at arbejde lidt med det, så skal vi kigge på det der hedder funktionstilvækst. Altså hvor meget en funktion stiger eller falder med, når vi tager et lille bitte skridt hen ad x-aksen. Så vi har en tegning her, hvor vi har en funktion. Og vi stiller os nu her i en x0-værdi, og dertil hører der selvfølgelig en funktionsværdi. Og så snakker vi om, at vi kigger på, hvor stor en funktionstilvækst der er, når vi tager et lille bitte skridt på x-aksen. Altså den her delta x bliver en meget lille størrelse. Så vi står i x0, tager et lille skridt ud i x0 plus delta x. Og så kigger vi på den forskel, altså delta y, som der er her. Funktionstilvæksten, og den har vi så skrevet her. Altså funktionstilvæksten, det må være f af x0 plus delta x, altså den funktionsværdi, vi kom ud i, når vi tog et lille bitte skridt, minus den funktionsværdi, vi startede med, til vores x0. Det, der så er gennemgående i forbindelse med differentialregning, det er, at vi bestemmer det, der hedder en grænseværdi. Fordi nu lader vi den her delta x-værdi, den lader vi, skal vi se senere hen i differentialregningen, den lader vi gå mod 0. Den lader vi blive meget, meget, meget lille, og så lige lidt mindre. Fordi så nærmer den sig 0, og så vil de her to komme til at nærmere næsten ligge oven i hinanden. Og så begynder der i et senere forløb at få en ret linje igennem de to, som skal hedde en sekant, men det kommer vi ikke ind på her. Altså, vi skal introducere et nyt begreb, der hedder grænseværdi. Grænseværdi er, når eksempelvis, som vi så heroppe, delta x går imod 0. Den går imod 0, men den rammer aldrig 0. Hvis vi herover kigger på eksempelvis funktionen fx lige med 1 over x, og x er større end 0, så kan vi bestemme grænseværdien, når x går mod uendelig. Hvad sker der så? Jamen, hvis nævneren hernede, den bliver større og større og større og større, så bliver brøken mindre og mindre og mindre. Så grænseværdien, den værdi, som vi aldrig når, men vi nærmer os, når x går mod uendelig for 1 over x, det må være 0. Man kan også samtidig se det skrevet som, at f af x går mod 0, for x gående mod uendelig. Altså, at en grænseværdi bliver et tal, en værdi, en grænse, som vi aldrig når, men vi kan blive ved med at komme tættere og tættere på. Og det kan godt være et svært begreb. Sådan lidt generelt, så kan man skrive sådan, at grænseværdien for n gående mod uendelig for xn er lige med x, eller brug det latinske ord limes for grænse. Og den, som sagt, den her måde at skrive tallene på, har vi et eksempel på hernede, altså grænseværdien for x gående mod uendelig. Og her har vi så en funktionsforskrift, jamen den giver 0, fordi når nævneren hernede bliver tilpas stor, så bliver den her meget, meget lille.